I den her video, der vil jeg vise, hvordan man strikker vrangmasker, som på en måde er en modsat retmaske. Vi kan lige prøve at se her på den her prøve, hvor jeg har strikket frem og tilbage. Så for at få det her glatstrikkede stykke her, så kræver det, at jeg strikker ret på den her side og vrang på den her side for at få glatstrik sådan her. Så her der har jeg lige strikket en pin ret, det vil sige, da jeg havde mit arbejde her, der strikkede jeg ret, og nu vender jeg mit arbejde, og får så at få glatstrik, altså ret masker på den her side af mit arbejde, så skal jeg strikke vrang nu. Og lad os lige kigge på, nu her hvor jeg har vendt mit arbejde, så er det jo så vrangmasker, der sidder på den her side, og dem kan man kende ved, at der er sådan en lille boble her, under masken på pinden. For lige at gøre ondt værre om det her vrang, så er der faktisk også flere måder at holde sit garn på, og på at strikke dem, hvor man får fuldstændig det samme resultat. Men jeg vil vise den metode, som jeg har lært af min mor, som er den metode, jeg bruger, hvor man holder garnet på samme måde, som når man strikker ret. Det jeg så gør, det er, at jeg tager min højre pind, og den skal nu ind bagved det garn, jeg arbejder med. Og jeg holder lige fast på det her med mine tommelfinger på den første maske. Så skal jeg ind i første maske på pinden, og når jeg strikker ret, så går jeg jo ind i masken herfra. Igen, så gør jeg det modsat. Så jeg går ind i masken forfra. Og jeg holder stadig fast lige på mit garn her, så jeg har en trådspænding her. Så skal jeg altså om og have fat i mit garn. Og det gør jeg ved lige at svippe tilbage her. Og så tager jeg garnet under pinden, over og rundt, og ind igennem masken. Sådan der. Så har jeg strikket en vrang. Der er lidt mere at holde øje med, ikke? End når man strikker ret. Pinden bag ved garnet, ind i masken forfra, tilbage og hente garnet, som jeg tager under pinden, svipper rundt. Og jeg holder lige fast her. Og så ind i masken igen. Sådan der. Bag ved garnet. Ind i masken forfra. Om at hente garnet. Svipper den over sådan her. Bagved. Ind i masken. Om at hente garnet. Og man kan, jeg drejer sådan min hånd, min venstre hånd, sådan her. Det kan man med fordel gøre. Sådan så, at jeg lige svipper den over her. Og så strammer jeg masken til, når den er inde på den rigtige tykkelse på pinden, ikke ude i spidsen, så bliver det noget stramt noget. Og så får du heller ikke den rigtige maskestørrelse i forhold til, hvad pind du strikker på. Bagved, ind i masken forfra, svipper garnet over. Sådan der. Og jeg har hele tiden lige fat i det garn, jeg arbejder med her med min højre pegefinger. Sådan så når jeg går bag om garnet, så tager jeg lige fat i det her. Sådan der. En anden måde at strikke vrang på, det er, hvor man holder garnet foran sin venstre pind. Det er ikke den metode, jeg normalt bruger. Det kan godt se lidt nemmere ud, for eksempel når man strikker vrang, så synes jeg altså, eller ikke vrang, hvad hedder det, rib, hvor man skiftes mellem ret og vrang, så er det altså nemmere, synes jeg, at jeg har garnet på samme side af mit arbejde. Men nu prøver jeg lige at tage den om foran her. Så går jeg ind i masken. Og kan I se, der er jeg stadigvæk jo så bag ved garnet, ind i masken, så svipper jeg den bare lige, hov, nu har jeg ikke noget trådspænding her, sådan der, rundt om spidsen, forfra, bagom, sådan der. Det giver altså samme resultat. Så det kan være, at du synes, det her
er nemmere, så jeg kommer ikke til at svippe den tilbage, fordi jeg er vant til at gøre det med arbejdet, eller med garnet bagved. Over pinden. Sådan der. Jeg tager lige de sidste tre, som jeg plejer at gøre, hvor jeg bare tager pinden bagved og svipper over. Sådan der. Så har jeg strikket den sidste maske. Og så skal vi lige kigge på arbejdet her. Kan du se, jeg har to pinde vrang. Og det kan jeg se ved, at jeg har en boble her og en boble der. Og herom, der har jeg så kun retmasker, som er de her, hvor at ligesom lykkerne ligger inde i lykker. Sådan der.